Og vinder af DM's til 2016 er Alexander Sørensen! Først og fremmest vil jeg bare sige tillykke med det, og hvordan, og så vil jeg spørge dig, hvordan har du det lige nu? Jamen, jeg har det godt. Altså, det er jo fedt at kunne kalde sig for Danmarks bedste elektrikerlærling. Det kan man jo ikke klage over. Så det er da rigtig positivt. Hvorfor er det gået så godt for dig? Jamen, det er jo en kæmpe blanding. Altså, det er jo opbakningen fra firmaet og fra skolen. Altså, det er jo dem, der har hjulpet mig på vej, og så de svende, jeg kører sammen med til daglig. Det er jo deres niveau, som jeg tager med videre. Så det tror jeg er hovedårsagen til det. Hvad er du særlig god til? Jamen jeg tror det jeg er særlig god til, det er at holde hovedet koldt. Jeg kom meget bagud på automatikstyringen der i torsdags. Så selvom jeg kom bagud, så holdt jeg hovedet koldt og blev ved med at kæmpe tilbage. Og det gav jo heldigvis bonus. Ja, det må man sige, ja. Hvad så nu? Hvad kommer der til at ske fremover i din karriere som elektriker? Til at starte med, der skal jeg lige blive udlært først. Og det gør jeg forhåbentlig først i 7. efter svendeforløbet. Og så skal jeg arbejde. Jeg har fået job ude i SIF, når jeg er færdig. Og så måske, hvis jeg får lyst til det senere hen, så skal jeg ind og læse videre, men det ved jeg ikke lige nu. Ja, jeg føler ikke for at læse lige nu i hvert fald. Hvis du nu skulle fortælle nogle unge mennesker, der sidder og overvejer måske at blive elektriker, hvorfor man skal gøre det, hvad vil det så være? Jamen altså, håndværkeruddannelsen er jo en fed uddannelse, og specielt elektrikeren, fordi den er så bred, som den er. Når først du har en grundelektrikeruddannelse, så kan du læse alle veje. Altså, du kan vælge at gå IT eller energioptimering, eller nu er det også wireless og alt muligt andet. Så det åbner bare en bred vifte af døre og muligheder. Og det er jo kanon plus, at man kan gå den vej, man har lyst til. Super, tusind tak og tillykke.